I dag skal vi spille fodbold. Let's go. Okay. Let's go. Okay. Vi har bolden her. Og jeg skyder. Lige laver lige Ronaldo, ikke? Sætter. Den kunne godt have siddet oppe i krydsen der. Vi laver lige skudøvelser, ikke? Den sad. Så fik jeg fat i bolden igen. Prøver. Jonglere. Prøver at jonglere. Skål. Okay. Igen. Det var, jeg havde vist jer i dag. Tusind tak for at I så med. Vi ses. Husk at like, subscribe. Vi ses.